Hej allesammen, hjertelig velkommen til den her video. Velkommen tilbage til min kanal. I dag der er det torsdag, og I ved hvad det betyder. Lad os gå i gang. Lige inden vi går i gang, så skal I lige huske at tjekke min Snapchat. Følg med der. Instagram. God idé. Jeg fryser faktisk lidt. Vent, to sekunder. Okay, så det var lidt bedre. Men i hvert fald 3 minutters torsdag. Dem af jer, der ikke ved, hvad 3 minutters torsdag er, så har jeg lagt en, et kort op i hjørnet. Op i hjørnet der, hvor I kan gå op og se de forrige videoer, så gå ind og gør det endelig. Det vil være dejligt. Og 3 minutters torsdag, 3 minutter til at gøre noget. Den her episode, der tager jeg med på en dag som elite, som er på træningslejr på 3 minutter. Så så med. Skal vi ikke bare smide 3 minutter på uret? Det gør vi dernede. Og lad os komme i gang. Er der nogen, der banker? Okay, jeg glemte lige at sige godmorgen, men i dag der prøver jeg at vise, hvad vi laver på sådan en træningslejr. Jeg ved ikke, om I kan se mig, der er pænt fucking mørkt herude. Men i dag, der er klokken lige nu lidt om 7, og vi er på vej til første træning. Der er Tobias. Tobi! Jeg skal fokus. Ja, det fedeste dab, du overhovedet kan lave. Fuck, det var vildt. Hvad så, Victor? Hey! Vi kommer tilbage fra første træning. Det var egentlig pænt dejligt. Det var ikke så hårdt, som jeg havde forventet. Og det var ret lækkert. Så nu har vi lige et par timers pause, inden vi skal spise frokost. Og så har vi tænkt os at spille lidt Call of Duty. Det kan man slet ikke se. Ej, hvor er det trist. Nå, vi har i hvert fald tænkt os at sætte os og spille noget Call of Duty ind til frokost. Og så skal vi op og spise. Og det bliver super lækkert. Jeg er faktisk lidt sulten, men Call of Duty, det er pissefedt. Så skal vi ikke komme i gang med det? Det tænker jeg. Kig med. Okay, vi har nu været over at spise frokost. Vi fik lasagne, det var fint nok. Nu har vi lige et lort lovet. Vi har lige et par timer, inden vi skal til noget møde klokken. Hold nu kæft! Inden vi skal til noget møde klokken 15.45, og klokken er nu 12.51. Hej, Jelsøj. Det var sindssygt, det der. Nå, men hvem taler du med? Men vi har pause nu, vi tænker, vi skal se noget film, tror jeg. Ja, det er i hvert fald planen. Så vi sætter os og ser noget film, og så skal vi til møde. Yes, vi kommer tilbage fra aftentræning og aftensmad nu. I har set træning, I har ikke set aftensmad, men det er ligegyldigt. Nu skal vi på natteløb, hvilket sådan en årlig tradition vi har, men det bliver egentlig bare, der er ikke så meget der, så jeg tager kamera med, og så kan det være, at jeg siger noget, når vi kommer tilbage. Men nu, natteløb, pis fedt, jeg er skide træt. Ja, ses. Det var det for den her gang, jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis der er nogen, der sidder og larmer i baggrunden, så er det Tobias, der er min fuck. Okay. Hvad har du at sige, Tobias? Subscribe til Klim, han er homo, så I kan godt lide ham. Tilbage. Så tak fordi I så med i den her video, jeg håber I kunne lide den. Husk at se med næste torsdag. Jeg håber lidt, jeg kan få en ny video ud inden torsdag. Så der ikke... Hvem bliver ved med at... Så tak fordi I så med i den her video. Lukas, du er fucking irriterende. Husk at følge Snapchat, Instagram, I ved alt det der. Husk at klikke på klokken, hvis du er ny. Subscribe, det vil jeg blive pisse. Hej Victor, det er mine venner det her. Så tak fordi I så med. Håber vi ses i næste video. Adios. Oh, yeah.